Hvorfor vil jeg blive med igen, min lille hundevalp, Elvis? Og man kan godt se det, han er træt. Men Louis kommer lige om lidt, gør han. Han er helt sikkert på vej. Hej, Elvis! Men I må huske at like alle mine film ude på YouTube med min søde, rare, lille hundevalp, Elvis. Og sådan der.